Goddag og velkommen til Dalum Nyhederne. Det er i dag den 25. september, og mit navn er Laura Billassen, og jeg vil være jeres vært i dag. Mine medværter er Oliver og Sara. Og Oliver, hvad har du i sporten? I dag i sporten der har vi noget om superstjernen Neymar. Sara, hvad er du med vejret? Vejret er vel rigtig godt, men jeg har også en kort fortælling om Mexico. Du sagde det. Vores første historie handler om glemte penge. Alt for mange danskere gemmer valuta i skufferne. Når de har været på ferie, i stedet for at gå ned og veksle dem til danske kroner. Det er selvfølgelig et problem, for 8 ud af 10 danskere gemmer valuta i årevis. I gennemsnit har danskerne 1000 kroner i udlandske valuta liggende hjemmet. Problemet er, at hvis man ikke bruger pengene, risikerer man, at værdien falder, og at de ligesom ikke er noget værd mere. Det er for eksempel svenske penge. Hvis man er dem liggende, skal man være opmærksom på 50-kronesedlerne og 1000-kronesedlerne udløber den 31. december år 2013. Fra vores glemsomhed i Danmark til den første historie i udlandet. 30 Greenpeace-aktivister har forsøgt at komme ombord på en olieplatform i det arktiske ocean. De sidder nu i undersøgelsesfængsel i Rusland. De russiske myndigheder har beslaglagt skibet og truer nu med en sigtelse efter paragrafen om pirateri. Det kan give helt op til 15 års fængsel. Talsmanden fra Greenpeace siger, at efter mange afhøringer er der endnu ikke kommet nogen sigtelse. Blandt de 30 aktivister er en dansk kvinde. Hun har allerede været i kontakt med den danske ambassade i Moskva. Nu skal vi over til Niklas, som har været i marken for at høre om de oceanske meninger om de danske tomme kirker. Kirkeministeren Mette Sarin har foreslået at lukke mange kirkerne, fordi at mange mennesker er flyttet ind til byen. Lad os se, hvad den fysiske befolkning har at sige til det. Jeg står her med Jette, som jeg vil gerne stille nogle spørgsmål om kirkelukken. Hvad synes du om, at man lukker kirker i områder, hvor der ikke er så mange mennesker? Ja, det synes jeg, det er svært, men jeg synes, nogle gange så kunne man måske godt lukke nogle af dem, og så bruge dem til noget andet kulturelt i den egen, de nu ligger. Ja. Jeg går ud fra, at det er små små landsbykirker, man taler om. Hvis så husene kom til gavn for de beboere, der boede der, så synes jeg, det var i orden. Okay. Kommer det til at påvirke dig på nogen måder? Nej, på ingen måde. Jeg bor herinde i byen. Synes du, man kan bruge en lukket kirke til andre formål, restaurant, butikker eller andet? Nå, det ved jeg så ikke lige, om man skulle have butik i en kirke. Det ved jeg ikke. Jeg synes, det skulle være et eller andet, der kom landsbyen til gavn. Noget kulturelt af en eller anden art. Ja. Fra danske tomme kirker skal vi til fulde koncertsal. Nu stiller vi over til Sofia, som er besøg af Justin Bieber. Hej og velkommen til Sofahjørnet. I dag har vi fået besøg af Justin Bieber. Velkommen, Justin. Tak. Nå, Justin, i her i Danmark har vi nok rigtig mange fans, som er interesseret i at høre, hvordan du kan stå imod med alle de haters, du har haft. Ja, altså, det er også hårdt, og hver dag er en kamp, men jeg prøver at holde humøret oppe og tænke på alle de fans, der rigtig godt kan lide mig. Selvfølgelig har jeg både gode og dårlige dage, men altså, det har alle jo, og jeg har en god familie, der støtter mig. Ja, man har jo både gode og dårlige dage. Men er dit liv stressende, når du arbejder? Er det så bedst på en god eller en dårlig dag? Altså selvfølgelig er mit liv stressende jo. Og jeg ved ikke rigtigt, om man kan sige, at jeg arbejder bedst på gode eller dårlige dage. Altså mine følelser, de kommer til udtryk i mine sange. Og både om det er glade eller sørgelige følelser. Så. Ja, men jeg er i hvert fald ikke i tvivl om, at du er en viljestærk dreng. Du har kæmpet for de mål, og du er også nået det. Vi siger tak til Justin herfra, og vi stiller over til sporten, hvor det handler om noget med nogle nye talenter. Velkommen til sporten. Den nyindkøbte brasilianske fodboldspiller Neymar, som er blevet købt for 425 millioner kroner
fra Santos til den store spanske fodboldklub Barcelona, scorede i aftes hans første mål, efter 6 kampe uden at have scoret. Han scorede målet efter en knap 5 minutter af et oplæg af den chilenske højrekant Alexis Sanchez. Kampen blev spillet kl. 20 i aftes, og de resterende mål blev scoret af Messi, Busquets og den unge forsvarstalent Marc Bartra. FC Barcelona har nu vundet 6 ud af 6 kampe sammen med Atletico Madrid. De har begge to 18 point i ligaen, hvor FC Barcelona dog har en bedre målscore. Den 21-årige angriber nåede at score 45 mål i 103 kampe for Santos. Hermed er vi færdige med sporten, og så skal vi over til vores vejrvært, Sara. I morges var det omkring 13 grader. Temperaturen stiger op 14 grader i eftermiddagen, og nat falder det ned til 7 grader. Torsdag eftermiddag der bliver det mest tørt med nogen eller en del sol. Det bliver mellem 12 og 15 grader om dagen. Og om natten der bliver det mellem 3 og 10 grader. Mexico er en af de få lande, som er uheldige og ligger i et område, hvor tropiske storme består. I midten af september blev landet ramt 2 tropiske storme på én gang. I går morges mistede 42 personer livet på grund af oversvømmelser og jordskred. Og det var 40 turister, som blev berørt af store regnmængder. Det var så værd, og nu skal vi over til Laura for at høre om en ny dille med madgrupper. Flere og flere danskere finder sammen til madmåltider. Derfor er Superbrugsen lavet en hjemmeside, der hedder madklub.dk, for at finde måltidsklubber. I en ny undersøgelse fra Coop er det 10,9%, som er med i fællesskabet. Interessen stiger stærkt. I de kommende år vil der selvfølgelig komme flere og flere madklubber. Man har lavet madklub.dk for at gøre det lettere for andre at spise sammen. Det giver mange gode muligheder og tips til at lære nye retter. Med madklub.dk kan man også organisere eksisterende madklubber, og man kan danne nye madklubber. Det var alt for Dalum News. Tak fordi I så med.